vi taget afsted. Far og søn på jagt efter Nordens højeste bjergveje og storslåede fjeldoplevelser. Turen starter med en sejltur over Sognefjorden, videre på Sognefjeldsvejen og op ad snoede fjeldveje. Vi kører på Nordens højeste offentlige vej og svinger endnu højere op ad en privat vej med masser af hårnålsving. Helt op i næsten 2 kilometers højde, hvor autocamperen bliver vores hjem for natten med udsigt over sneklædte toppe og dybe dale. Turen byder på endnu mere spektakulært landskab, og vi er kun lige begyndt. Følg med, når far og søn jagter Nordens højeste bjergveje. Velkommen til en spændende autocampertur. Vi er på vej til Skandinaviens højeste bjergvej. Og ikke nok med det, vi skal selvfølgelig overnatte i autocamperen på toppen. Jotunheimen i Norge rummer Nordeuropas højeste fjelde. Det er blandt andet her, for enden af den højeste asfalterede vej, vi skal op og overnatte i autocamperen. Herfra er der kun ca. 600 meters højdeforskel mellem vores lille autocamper og Norges højeste bjerg, Galdhøpiggen. Men lad os først starte helt fra begyndelsen. Så det er endelig blevet mandag, og vi er klar til afgang. Vi går lige og pakker det sidste her. Per han er lige ved at gøre klar herinde i vognen. Lige ved at sætte nogle holder op til kamera og forskellige ting herinde, så vi kan filme ud af vinduet undervejs. Altså en ret fed vogn, vi skal afsted i. Mobilvetta Admiral. Du er ved at gøre kamera klar herfra? Ja, det er faktisk. Jeg skal lige se, jeg skal have nogle flader at sætte det på. For jeg skal have et 360-kamera her, og så har jeg et andet kamera her, som laver landevejen, men der skal jeg bruge en flade. Og jeg har et helt tredje kamera her. Vi kommer ikke til at gå ned på udstyr. Jamen, så tror jeg også, vi er ved at være klar til afgang, så det bliver bare fedt at komme derud af at køre op mod, vi skal ikke helt op til Oslo, vi drejer E6, når vi kommer derop af cirka 40-50 km fra Oslo, hvor vi satser på at tage færgen fra Moss til Horten. Så lad os komme afsted. Vi starter turen fra København. Vi kører over Øresundsbroen, videre nordpå gennem Sverige. Vi krydser grænsen og kører ind i Norge over Svinesundbroen. Vi drejer E6 før Oslo og tager færgen over Oslofjorden, hvor vi kører det sidste stykke vej til vores første stop, Drammen Camping. Den vej over mod, vi skal vestpå over mod Jotunheimen. Så. Det er der, man kan sige, at turen for alvor starter. Ja, og Drammen. Der kommer vi op i de rigtige områder, eller? Men der er jo, efter Drammen kommer den første ting, vi skal se. Der kommer nemlig Borgund Stavkirken. Det er rigtigt. En af de ældste. En af Norges ældste. Ikke den ældste. Det Nej, det er Urnes. Tilbage og fortælle mere om. Ja. Og det er Urnes. Ja. Og det er den bedst bevarede i hvert fald af stavkirkerne i Norge. Det er den, vi skal se som den første, Borgund Stavkirken. Det glæder jeg mig rigtig meget til at komme op og se den. Hallandsåsen har i mange år haft ry for at være et svært sted at køre, især med campingvogn. Dengang snodede vejen sig stejlt op og ned over åsen. I dag er det bare helt almindelig motorvej uden de store udfordringer. Ja, lige nu holder vi altså i kø her. Ja. Ej, vi bevæger os. Ja, den kører lidt, men det går ikke så stærkt. Vi kommer fremad. Og der har vi skulle ankomme. Det er så til færgen. 15-17, ja. 350 km. Ja. Det er lige tid til en lille pause. Og der ligger masser af spisesteder her på de her rastepladser. Jamen, det er dejligt at lige få et stykke rugbrød her. Ja, det er skønt lige at have det hele med her. Og vi er vel 50 km syd for Göteborg, vil jeg tro, sådan cirka. Ja. Og så skifter vi chauffør. Det er min tur til at køre lidt. Så bliver det Rasmus, der kaster sig over den. Ja, der er jo meget god plads. Det er det, ja. Altså, man skal lære at indrette sig og udnytte pladsen, og nu har vi også det lille bord ude her og sådan noget. Man sidder faktisk rigtig godt her, det vil jeg sige. Og så synes jeg, at jeg bliver nødt til lige at åbne her vores køkkenbord. Ikke nok med det. Så kan vi køre den ud her. Spækbræt. Og spækbræt, der passer ned i her, så den ikke ødelægger det. Og håndvask. Og når så den er kørt ind,
Så kan du lige prøve at se her. Det vil også bare. Så har du herinde, hvor du kan stille alle mulige ting. En lille flaske whisky. En enkelt whisky. Ja, perfekt. Og så en cola og sidde og slappe af. Måske sidde udenfor, og en god vorm og glæde til at komme ind og sove seng og lige sidde og læse om, hvad skal vi se i morgen og så videre. Ikke? Nu spiser vi lige frokost, og så suser vi bare videre. Så er der kommet en ny chauffør på. Det er jo ikke sikkert, at han er bedre, men han er i hvert fald væsentligt yngre. Det er ikke nogen garanti. Nej, det er ikke en garanti. Eller ingen garanti. Det kører godt. Det føles godt lige umiddelbart. Det var første gang, jeg kører vognen her. Ja. Der er man jo helt gear i. Det er ikke så slemt, når man ligger og kører meget på landevej, hvor det er lange stræk, hvor den rent faktisk står det samme gear meget af tiden, ikke? Jo. Nu skal jeg lige se, hvor hurtigt han vil køre foran. Du kan måske godt lige trække udenom her. Jeg kan også ligge og køre 75. Ja. Jamen, vi er jo heldige med vejret her. Der er lidt skyer, det må der gerne være. Den blå himmel. Det er da fedt, som det ser ud. Så kører vi 94. 94. Ja. Og man kan sagtens lægge højere end det, vil jeg sige, uden problemer i denne her vogn. Ja, det kan du godt. Går vi lige udenom en campingvogn her. Ja. Vi skal ud og sejle i dag, jo. Ja. Og det var faktisk den fjord, Oslofærgen sejler igennem. Vi sejler tværs over. Ja, det er den, vi har passeret, når vi sejlede deroppe eller sejlede her, som vi kommer over i dag. Den har man set nogle gange, når man sejler Oslo-turen. Ja. Det var der nede i den ende, hvor nogle andre vi sejlede ud, og det har været stormvejr. Ja, at man lige bliver rustet igennem der på færgen, når man først kommer ud der. Ja. Nej, det er dejligt. Det er også rart, når man har kørt. Et af, at man har kørt, den er dejligt nem at køre, men man er jo koncentreret om det. Og når så man kommer ind og sidder ved siden af her, så kan man jo sidde og kigge på alting og hygge sig lidt og kigge på naturen. Altså bare det at sidde og kigge ud af vinduerne, synes jeg er fantastisk dejligt. Og så kører vi igennem Göteborg på E6, Sveriges næststørste by. Kendt for blandt andet sin havn og forlystelsesparken Liseberg. Men vi bliver selvfølgelig på motorvejen og fortsætter vores rejse nordpå. Vi tanker bilen op i Sverige, inden vi om lidt kører over grænsen og ind i Norge. Så ser vi, hvad den siger. Ja, jeg er altid spændt på, om det er omkring 60 liter, eller 80 liter, eller 95 liter. Ja. Det ser vi. 77 liter. Ja. 78 liter. Ja, den var jo ikke helt nede, jo. Nej, det var den ikke. Så ved vi til gengæld, at vi har en god fotograf med. Og en god chauffør. Hvem er hvem? Du er i hvert fald chaufføren. Lige i øjeblikket, du er den bedste fotograf. Jeg ser dernede. Hus, der ligger lige ned til fjorden med både og også en bro derovre. Vi krydser Svinesundbroen, grænsen mellem Sverige og Norge. Herfra er der en imponerende udsigt over fjorden, og broen regnes da også som en af Skandinaviens flotteste motorvejsbroer. Der kommer grænsen hernede. Og det er allerede scannet Nordbropladen, så de ved, at den kommer ind. Ja. Vi slukker for vores kamera, inden vi passerer kontrollen, hvor vi blandt andet bliver spurgt om, hvor vi skal hen, hvorfor og hvor længe vi har tænkt os at blive i Norge. Men inden vi ser os om, er vi igen på vej. Og nu nærmer vi os færgelejet i Moss ved Oslofjorden. Og vi tager ikke en retur, vel? Eller hvad? Nej. Så kører vi bare herned, hvis vi vil det, ikke? Jo. Får lige den her. Hej. Kan jeg få en enkelt? Tak. Tak for det. Tak. Er du med? Anden færge derovre. Fik jeg lige et billede af færgen. Det er godt. Den er med ind til vores.
Der står en ung mand der, han ligner en rejsende. Jeg siger, der står en ung mand der, han ligner en rejsende. Ja. Jamen, så føler man, at nu er turen startet her, når vi på færgen og kommer herop og får udsigten, ikke? Og prøv at se lyset derude bag skyerne, hvor flot det er. Ja. Ja, hvad gav du? 291 norske. Ja. Og det svarer til 182 cirka danske kroner. Ja. For at sejle over her. Og det er jo en fornuftig pris, kan man sige, ikke? Jo. Det er jo fordi, at kursen er så dårlig for nordmændene, som den er. Kurs 0,64 tror jeg, der stod på den, ikke? Men selv de 291 i norske, det er jo også billigt. Men det er jo fordi, det er sådan en, der lige sejler folk, der arbejder der og bor der, eller modsat, ikke? Jo. Det er sådan en transportfærge, kan man sige, ikke? Jo. Skal vi lige gå en tur ind gennem færgen og kigge? Ja, lad os lige gå ind og kigge. Det må være her. Selvbetjent kasse. Ja, der er også kasse derovre. Ja. Jeg tager lige en runde. Der er mere end en. Ja, det vil jeg faktisk gerne. Kommer lige fra koen, det her. Hold da op, hvor det gynger, hva'? Ja. Prøv lige at se. Og der er ikke nogen bøger. Og efter en lille kop kaffe og cirka en halv time sejlads, har vi igen fast jord under hjulene og nærmer os dagens mål. Det er et gamle købmandsgård i gamle dage. Tredje afkørt, det er den vej, vi gamle med, og så ligger der op derude i campingpladsen. Destinationen er til venstre. Vi får tjekket ind på campingpladsen og bliver nu eskorteret direkte ned til vores plads med udsigt til elven. Og så er vi klar til en velfortjent whisky og cola, serveret i rødvinsglas, for det var nu engang dem, der stod i vognen, og ja, de rigtige glas har vi glemt derhjemme. Det er kombinationen af at være på farten, opdage nye steder, og så på ingen tid kunne slå bord og stole ud og bare nyde omgivelserne, som her, hvor vi har udsigt til elven og kan sidde i det skønneste sensommervejr. Det er lige præcis nogle af de ting, vi virkelig elsker ved camping. En lille teknisk information til dem, der selv går, som mange jo gør, og hygger sig med at filme med telefoner, kamera, droner og alt muligt. Så talte vi lige op, at vi har 8 kameraer med på turen her. Ja. Som, Det er også inklusiv telefonerne. ja, som vi bruger til nogle ting. Det er 2 af dem. Og så almindelige kameraer som det her, og GoPro eller Osmo-kameraer, og hvad hedder det, Pocket, du har, DJI-kamera og 360 kameraer, altså vi laver alle mulige. Og drone. Så vi dækkede godt ind. Det kan godt være, at vi ikke får brugt alle sammen, men... Så når vi kommer hjem, så lukker Rasmus sig inde i studiet, og så kommer han vel ud omkring juletid og siger, ja, jeg har lavet 5 minutter. Så du samler for alle de forskellige kameraer, og sagde, at det var 8 forskellige kameraer, vi egentlig har med. Ja. Altså med droner og 360 kameraer, hvad vi det har, actionkameraer og alt det der. Jo. Så samler du det sammen på harddisken hver dag, delt op i forskellige kategorier, billeder fra bil og snak og Jeg har droner og hvad til der hver er. kamera, som vi lægger over her hver aften lige at køre over på drevet der, ikke? Men nu kan vi jo tælle op efterhånden. Det bliver jo mange filer. Ja, bare på vores bilkamera her, på vores Action 4, som filmer gennem forruden. Som bare sidder og filmer gennem forruden. Der har vi 14 gigabyte. Ja. Så det er jo en meget god start her. Ja, 14 gigabyte fylder godt. Hvor meget er det i filer, du har der? Ja, hvor mange havde vi? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 17 optagelser 17 filer fra det ene kamera. Ja.
Der er mange flere på det andet, tænker jeg. Ja. På Action 5, som er vores hovedkamera, kan man sige. Ja, Vores main-kamera, hvor vi som vi filmer speakporter og seværdigheder og alt ja. det, ja. Okay. Nu får den lov til lige at stå og køre, den er færdig om lidt. Så kan vi sætte det næste kamera til her. Okay. Savner der er en brus der, kan du se. Der er lige brus der. Sidder der ikke nogen derinde, vel? Nej. Der er simpelthen anlagt en lille strand her. Der er lige ned til elven. Det her er den lokale Bellevue Strand. Der skal ikke komme for mange turister i byen, så er der udsolgt. Nej, det er jo campingpladsens egen strand her. Det er jo dejligt at se. Vi har broen deroppe, jeg ved ikke, om man kan se den heroppe, som vi kommer over. Og der er langt ude, ja. Deroppe. Vi er i udkanten af dammen. Jeg prøver at se et dejligt vejr. Det kunne ikke have været bedre med vejret her. Og nu kan vi jo ikke huske, hvad elven hedder lige her, så det skriver vi Ja, det skriver vi på skærmen. Når vi har fået lidt hjælp til at finde ud af det. Ja. Nej, det er dejligt her. Det er altså dejligt at komme ud og se. Jeg skal lige sige, hvad klokken er. Solen er på vej ned, men klokken den er 19:40. Okay, 19:40. Yes. Og ellers så skal vi jo bare slappe af, og så er vi klar til at køre videre i morgen, hvor turen starter sådan for alvor. Ja, der bliver der alvor. Det glæder mig til. Vi starter lige med en stavkirke. Det synes jeg glæder bliver mig så til at se. Det super fedt. Til at se. Og så skal vi med færgen igen. Ja. Og så over Sognefjorden, ikke? Jo. Og så skal vi til Kaupanger. Og så skal vi videre op til Rigsvej 55, som er en af de populæreste turistveje. Fordi på den Rigsvej 55, der ligger den højst beliggende bilvej. Offentlige bilvej i Norge. Men vi vil højere op. Så vi har andre planer, men dem kommer vi til. Vi ses i næste afsnit af Jagten på Nordens højeste bjergveje, hvor vi, som Per siger, krydser Sognefjorden, besøger en af de ældste stavkirker og påbegynder opkørslen til Nordeuropas højeste bjergvej, hvor vi overnatter i autocamperen i næsten 2 kilometers højde. På gensyn.